Dein Sohn, der Lys og grøn, og lærker hang i skyen. Herre Gud, sejen, kære søn, på æsel ind i byen. Hans venner gjorde, som blev sagt, de fandt til deres glæde. Et æsel uden pomp og prag, det blev hans kongesæde. Et intro mere kongeligt har intet folk oplevet. Hans intro var et forårsdigt, profeten havde skrevet. Han rider mod den visse død, så kongeligt alene, hvis intet hosianna lød, beråbte vejen stene. En konge uden krone på, jo med en tårnet krone, hans liv var der de mindste små, og sangene hans trone. Der sætter Guds en borne søn sig ved sin faders side. Der bliver hans tårne krone grøn, med blomster der er hvide. I er alle sammen velkommen til andagt palmesøndag i jeres stue. Men først vil vi bede sammen. Hellige Fader, vil du være os nær, når vi deler disse ord sammen. Tal til os i dag med din hellige ånd, og velsign os med din tilstedeværelse. Velkomstord 1. Timotheus, 1. kapitel, vers 7. For Gud har ikke givet os en fej ånd, men en ånd med kraft og kærlighed og besindighed. Vi skal høre en sang nu. Vel råb, byd vi dig velkommen, kongers konge, vi hylder dig. Med jubel råb, byd vi dig velkommen, kongers konge, vi hylder dig. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre, Jesus. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre og Konge. Med jubel råb, byd vi dig velkommen, kongers konge, vi hylder dig. Med jubel råb, byd vi dig velkommen, kongers konge, vi hylder dig. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre og Konge. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre, Jesus. Jesus, alle og alverden, du er vor Herre. Indtoget i Jerusalem, Lukas 19:29-40. Da han nærmede sig Betfage og Betania ved det bjerg, som hed Oliebjerg, sendte han to af disciplene afsted. Og han sagde, gå ind i landsbyen heroverfor. Når I kommer i den, vil I finde et føl, som står bundet, og som ingen nogensinde har siddet på. Løs det og kom med det. Og hvis nogen spørger jer, hvorfor I løser det, skal I svare, Herren har brug for det. De to disciple gik, og de fandt det, sådan som han havde sagt dem. Mens de var ved at løsne følget, spurgte des ejer dem, hvorfor løsner I følget? De svarede, Herren har brug for det.
De kom så hen til Jesus med føl og lagde deres kapper på det og lod Jesus sætte sig op. Og hvor han kom ridende, bredte folk deres kapper ud på vejen. Da han nærmede sig vejen ned ad Oliebjerget, begyndte hele discipleskaren glade at prise Gud med høj røst for alle de mægtige gerninger, de havde set. De råbte, velsign være han, som kommer, kongen i Herrens navn, fred i himlen og ære i det højeste. Nogle farisæer i skaren sagde da til ham, mester, sæt din disciple i retten. Men han svarede, jeg siger jer, hvis de tier, vil stenene råbe. Da han kom nærmere og så byen, græd han over den og sagde, vidste blot også du på denne dag, hvad der tjener til din fred. Men nu er det skjult for dine øjne. For der skal komme dage over dig, da dine fjender skal kaste en vold op omkring dig, belejre dig og trænge ind på dig fra alle sider. De skal jævne dig med jorden og dine børn sammen med dig, og de skal ikke lade sten på sten tilbage i dig, fordi du ikke kendte din besøgelsestid. Så kom han ind på tempelpladsen, og han gav sig til at jage dem ud, som drev handel der. Og han sagde til dem, der står skrevet, mit hus skal være en bedehus, men I har gjort det til en røverkugle. Han underviste dem hver dag på tempelpladsen, ypperste præsten og de skriftkloge, ja hele folkets ledere søgte at få ham ryddet af vejen. Men de kunne ikke finde ud af, hvad de skulle gøre. Hele folket hang ved ham for at høre ham. Så skal vi igen synge en sang. Hosianna, Hosianna, Hosianna i det højeste. Hosianna, Hosianna, Hosianna i det højeste. Vi ophøjer dit navn, vi lovpriser dig, vi tilbyder dig, vor Gud, Hosianna i det højeste. Vi ophøjer dit navn, vi lovpriser dig, vi tilbyder dig, vor Gud, Hosianna i det højeste. Ære, ære, ære være kongen stor. Ære, ære, ære være kongen stor. Vi ophøjer dit navn, vi lovpriser dig, vi tilbeder dig, vor Gud, ja, ære være kongens ord. Vi ophøjer dit navn, vi lovpriser dig, vi tilbeder dig, vor Gud, ja, ære være kongens ord. Når vi tænker på Palmesøndag og Jesus ridning på æselfølget, det var søndagen før Jesus skulle korsfæstes, og jøderne skulle fejre den store påskefæstes minde om udgangen af Egypten. Jøderne kom fra alverdens lande til denne begivenhed. Jesus kom fra Jeriko og var på vej til Jerusalem. De nærmede sig Betfage, og sendte Jesus to disciple ind til byen for at hente et æsel og dets føl. Dette blev der allerede talt om flere hundrede år før hans fødsel i
Zakarias bog, 9. kapitel, vers 9. Bryd ud i jubel, Sions datter. Råb af fryd, Jerusalem datter. Se, din konge kommer til dig, retfærdig og sejrig. Sagtmodig, ridende på en æsel, på en æsels hoppes føl. Det er også, hvad der skete. Folk var glade og bredte deres tøj ud på jorden. Prise går ud på alle måder. Salme 48, vers 2. Herren er stor, højt lovpriset i Guds by, hans hellige bjerg. Og der kom Jesus ridende, en konge, Guds søn. Esajas 7, 14. Men Herren vil give jer en tegn. Se, den unge kvinde skal blive barn, føde en, og hun skal give ham navn Emmanuel. Esajas 9, kapitel 5, 5 og 6. For et barn er født, og herredømmen skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfulde rådgiver, vældige Gud, evighedens fader, fredens fyrste. Jesus giver sig til kende med, at han er den Messias, som de ventede på. Han siger det på denne måde. Han kom til Jerusalem på, at han er konge, samt at han er ydmyg. På dette sted blev han anerkendt som konge, før han døde. Men folk tilbad ham på alle måder. Få dage senere gjorde de samme noget ganske andet. Palmesøndag skal advare os om, hvordan dyrkelsen af Jesus er. Om han er Guds søn. Skal vi bede? Hellige Fader, lad os ikke have en overfladisk forhold til Jesus, men lad os tro og have tillid til, at han er din søn, og han har magt til at ændre vores liv her og nu. En anden sang, som siger mig meget, og det er fra lovsangstonerne. Hvis jeg har såret nogen sjæl i dag, haft egenvillen fuldt og båret den af, fordi jeg glemte dig i alt mit jag, min Gud tilgiv. Hvis jeg har været vranden, svær og kold, hvis jeg har længes hjem til hyrdens fold, blot for at fries fra lidelsens vold, min Gud tilgiv. Hvis jeg har givet hårde ord og slag, hvis jeg har vendt mig bort for nød i dag, og tænker kun at søge mit behag, min Gud tilgiv. Tilgiv denne synd, som jeg bekender her. Tilgiv om en nu skjulte ting, der er. O, hør mig, Herre, du min hjælper, min Gud, min Gud. Det er både en bøn og en sang, hvordan vi skal være imod andre. Skal vi bede igen? Herre, du er i himlen og på jorden. Lær os at være lydige imod dig. Vi beder for de mennesker, der har svært for tiden. Vær du dem nær. Vi beder for de ensomme og dem, der har angst for fremtiden. De syge. Vi beder også for vores land, at du må se nåde til os i denne svære tid. Vi har så mange ting, vi kan være taknemmelige for. For dem, der leder vores land, vil du tale til dem på en særlig måde, så de får ære og frygt for dig og søger hjælp hos dig. Amen. Og så vil jeg lyse Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Amen. Og til sidst vil jeg ønske jer alle sammen Guds fred og ønske om, at I vil hvile i hans fred for den kommende uge. Amen.
Mens jeg har såret nogen sjæl i dag, har en viljen fuldt og båret af. Fordi jeg glemte dig i al mit jæg, min Gud tilgiv. Hvis jeg har været branden svær og kold, hvis jeg har længtes hjem til hyrdens fold, blot jeg er fris fra lidelsernes vold, min Gud tilgiv. Hvis jeg har givet hårde ord og slag, hvis jeg har vendt mig bort fra nød i dag, og tænkte kun at søge mit behag, min Gud tilgiv den synd, som jeg bekender her. Tilgiv om endnu skjulte ting, der er. O, hør mig her, og du min hjælper vær. Min Gud, min Gud. Tilgiv den synd, som jeg bekender her. Tilgiv om endnu skjulte ting, der er. O, hør mig her, og du min hjælper vær, min